Og nu... Hej alle sammen, jeg hedder Maja. Jeg ved ikke, om I kan huske mig. I dag vil jeg vise jer lidt om appen Musical.ly. Gå så ind på den. Sådan. Og så har man følger, som så hedder fans, og så kan... Så går jeg ind og trykker på den her plus-knap. Så kan jeg gå ind på popular, og så er der mange virkelig gode sange. Så det kan jeg. Og så laver man, så kan man gå ind og se, hvem der har lavet de forskellige videoer, og så kan man se, hvad de har gjort, fordi at man skal lave sådan, for eksempel, it's just me, myself and I, solo ride until I die, cause I got me for life. Sådan er den. Så det kan jeg gøre, for eksempel nu. Så kan jeg vise jer. Så kan jeg enten sætte den til at filme mig, sådan så kan jeg sætte den til at filme mig, eller jeg kan selv filme mig selv, så jeg sætter den lige til at filme mig. Det kan I lige se. It's just me, myself and I, solo ride until I die, cause I got me for life. Ooh, I don't need a hand at home, even when the night is cold. I got the fire in my soul. Yeah, for example, some. Ja, yeah. Sådan. Ja. Gå væk. Ja, det var så bare det. Jeg håber, at kunne lide den her app, fordi at den er rigtig sjov. Fordi at den